Først laver vi en basisvin, og når basisvinen er færdiglavet, så laver vi en anden gæring, og anden gæring det er den, der kommer på flasker. Og når den er kommet på flasker, så gærer den op til de 6 bar, som vi ser her. Og når de 6 bar er nået, så holder den op med at gære, så ligger gæren bare i bunden af flasken. Og når den ligger der i bunden af flasken, så laver den kreerer faktisk vinen, sådan at den får en langt bedre smag. Og jo længere tid den ligger på vinen, jo bedre smag bliver den rent faktisk. Så den skal ligge mellem år og 1,5 år mindst, for at blive bedst muligt. Når vinen har gæret på flaskerne i et års tid mindst, så skal det over på sådan en bakke som den her, hvor jeg kan sørge for, at gærresterne kommer i flaskehalsen. Og hver eneste dag, minimum 5-10 gange, så skal drejes flaskerne op og lige bankes lidt ned. Når det så er gjort, jamen så har vi gjort det i cirka 4 uger. Og så er det, at vi kan tage dem ind, og så skal vi have proppen skudt af. Når nu vi skal have proppen af flaskerne, så har vi den liggende her i en frostboks. Her er der saltvand, som er kølet ned til minus 21 grader. Og det kan det gå ned til uden at fryse til is. Og derfor, når vi sætter flasken ned i, så vil den øverste del af flaskehalsen fryse, sådan at vi kan tage den over og få den frostprop skudt af. Hvorefter man tilsætter en i forvejen lavet likør, som består af basisvin plus sukker. Og det er decideret for at lave en sødere eller knap så sød vin. Og så sættes proppen i flasken og låses med en tråd. Og alukapsler og etiketter sættes på.